Jeg skal gøre rede for, hvad differentialkvotienten er. Den kan defineres ved, at når delta x divideret med delta y går mod f-mærke af x0. Den er også hældning af tangenten til funktionen, når x er lig x0. Den er også væksthastigheden, når x er lig x0. Jeg skal gøre rede for, hvordan man ved hjælp af differentialkvotienten kan finde maksimum og minimum af en funktion. Og til det har jeg valgt den her funktion til at bruge. Jeg starter med at differentiere, og så får jeg f-mærke af x er lig minus 4x plus 20. Så vælger jeg at sætte f-mærke af 1 ind, og det vil sige, at jeg sætter 1 ind på alle x's pladser. Så der kommer, det vil sige, at der kommer til at stå det samme som før. Minus 4 plus 20. Ja. Og det vil så sige, at det giver 16. Så sætter jeg f-mærke af 10 ind. På alle x's pladser så sætter jeg 10 ind. Og så får jeg minus 40 plus 20. Og det er lige med minus 20. Okay. Når jeg så har gjort det, så vil jeg finde ud af, hvornår f-mærke af x er lig 0. Og jeg ved, at 0 er lig med mit minus 4x plus 20. Og det vil jeg så regne ud. Jeg flytter alle mine x'er over på venstre side, så der kommer til at stå 4. X er lig med 20, og får så x er lig med 5. Det vil så sige, at når f af x er lig 0, så vil x være 5. Tror jeg. Ja. Så tager jeg for at finde ud af, om det er maksimum eller minimum, så tager jeg et tal før 5 og et tal efter 5 og siger f-mærke af det tal. Og det har vi så gjort herovre, hvor vi har taget f-mærke af x eller f-mærke af 1, og det giver 16. Det vil så sige, at den er stigende. Og så har vi taget f-mærke af 10, og den er minus 20. Hvilket vil sige, at den er aftagende. Det vil så sige, at vores 5 er maksimum. Og det er sådan, man kan bruge differentialkvotienten til at finde ud af det. Jeg skal finde ud af, hvad siderne A, B og BC skal være, før at jeg kan få det størst mulige overfladeareal på firkanten A, B, C, D, som vi har der. Og for at gøre det, så skal jeg sætte min tal ind i funktionen der. Og så får jeg AX er lig med minus 2x i anden plus 20x. Og nu skal vi differentiere dem. Så der kommer til at stå AX er lig med minus 4x plus 20. Og så har vi AX er lig med 0, og 0 er lig med minus 4x plus 20. Nu skal vi flytte vores minus 4x over på den anden side af lighedstegnet. Så der kommer til at stå 4x er lig med 20, og det giver så, at x er lig med 5. Og det viser så, at tangentens hældning er lig med 0, når x er lig med 5. Okay, nu har vi fundet ud af, at tangentens hældning er lig 0, når x er lig 5. Så skal vi finde ud af, om 5 er maksimum eller minimum, og det gør vi ved at sætte et mærke af et tal under 5, som jeg så har valgt at sige 1. Det vil sige, at jeg erstatter 1 med, eller x med 1 i alle, eller i min differentierede form. Så der kommer til at stå minus 4 gange 1 plus 20. Så der kommer til at stå minus 4 plus 20, og det er lig med 16. Så tager vi og siger f-mærke af et tal højere end 5. Der har jeg så valgt at sige f-mærke af 10.
hvilket vil sige, at jeg erstatter x med 10. Så der kommer til at stå minus 4 gange 10 plus 20. Det vil så sige minus 40 plus 20. Og det er lige minus 20. Så ved vi, at den først er stigende, og derefter den aftagende, hvilket vil sige, at 5 er maksimum. Så ved vi, at hvis vi har vores kasse her, at siden AB er lige 5 cm, og siden BC er lige 7,5 cm. For at få det størst mulige areal.